Hvis nu din Fortuna-automat står som blokeret, så kan det være fordi, at I dagen i forvejen har haft kredit på automaten, når I har slukket den. I det tilfælde vil der være et lille felt i en af hjørnerne, hvor der står cash out. Når I så trykker på cash out, så vil der komme en kupon ud, og I kan tage det sorte stik, sætte det i automaten og nulstille fejlen. Hvis nu at din Fortuna-automat bliver ved med at komme med den blå skærm, efter du har sat det sorte stik i og trykket exit, så skal vi ind og tjekke dørsensorerne. Og ved at tjekke dørsensorerne, så skal vi ind i TCS-menuen. Der tager vi det sorte stik, sætter ind i siden af automaten, trykker på TCS, trykker 4 nuller, trykker på Diagnostic, IO, så kan du så se, der er 6 sensorer. Den der hedder admin key, det er det sorte stik. Grunden til at den lyser rød, det er fordi admin keyen er sat ind i. Så kan vi starte med at kigge på den der hedder lower dog. Den sidder hernede. Så der skal vi tage vores nøgle, stikke ind i siden af automaten, lige ved siden af det sorte stik, dreje den en kvart omgang, tryk på pælen der er nede under, og så åbner lågen. Når vi så har åbnet lågen, så kan vi se, at den lyser rød her. Sensoren sidder hernede. Og når vi så holder den inde, skal den så skifte til grøn der. Når vi så lukker lågen, skifter den også til grøn. Så kigger vi på den sensor, der hedder main door. Så tager vi nøglen til den bagerste lås, drejer den en kvart omgang, hiver op i pælen, åbner lågen, så kan vi se, at den skifter til rød. Den sensor sidder nede i højre hjørne, og når vi holder den inde, skal den være grøn, og det er den også. Trykker vi lige på den og ser, om den reagerer. Det gør den. Så kigger vi på den sensor, der hedder stagger door. Den sidder her. Så der tager vi de 2 nøgler, der hænger. Drejer den en kvart omgang. Åbner. Den skifter til rød deroppe. Og der sidder den her. Inde bag i. Og når vi så holder den inde, så skifter den til grøn op på skærmen. Så lukker vi den igen og tager nøglen ud. Den sensor, der hedder CPU door, den sidder inde bag computeren, bag plomberingen. Så den har vi ikke mulighed for at pille ved. Og hvis den lyser rød, skal I ringe til Elite Gaming på servicetelefonen. Nu lukker vi så den, der hedder main door igen. Så skifter den til grøn der. Så tager vi vores admin key, den sorte, tager den ud af. Så kan vi se, at alle sensorerne er grønne. Trykker vi på exit og trykker på exit, og Fortuna-automaten er køreklar.